Ej, mit hår. Start med den her. Der var en lyd. Nej, det går alt for ondt, når der kommer en lyd. Der må ikke være nogen lyd overhovedet. Der kommer en lyd. Nej. Der kommer lyd. Det var ikke godt. Ej, der kom lyd. Det gik ikke. Anke, vi skal køre nu. Hvad snakker du om? Jeg har ikke engang ringet mit første tot. Vi skal køre nu. Helt ærligt, altså. Vi skal køre nu. Der var en lyd. Det går ikke. Ja, jeg gjorde det. Der kommer lyd. Nu prøver vi igen. Yes! Kom nu, mand. Let's go. Så, næste tørt. Der kom lyd. Desværre. Hej, der kom lyd. Pis, der kom lyd. Ej, jeg prøver igen. Anke, nu skal du altså komme. Det kommer til at gå det der år. Altså, Anke, vi står og venter på dig. Lige nu. Jamen, prøv, nu er jeg i gang med min anden tot. Altså, jeg gør det så hurtigt, jeg overhovedet kan. Der kommer der kommer en lyd. Ej, nu. Det kommer til at gå en evighed, et år. Et år. Det er altså en overdrivelse. Nej. Det er det er et år. Nej, det kommer ikke til at tage et år. Jeg er sygt hurtig. Nej, i år. Næste side. Så. Det er alt for meget. Det går helt ud til. Der kommer lyd. Ej, nej. Der kommer lyd. Ej, der kommer lyd. Ej, der kommer lyd. Pis. Hvad nu? Er du stadig i gang med at ræle dit hår? Du har brugt et helt år. Ja. Ej, hvad? Du har brugt et helt år. Ja. Det skulle jeg sige normalt. Jeg sagde jo, jeg havde ret. Du har brugt et helt år siden, at jeg sagde det. Nå, men glæder du ikke bare til juleaften så? Juleaften, det har vi holdt for længst. Nej. Jo. Nå, men ja. Sådan kan det jo være nogle gange. Nå, men ja. Hvad med vores ferie på 5 uger? Glæder du ikke bare til det? Ja, det ja. Nej. Det har vi holdt. Det har vi da været på. Vi har ikke været på nogen ferie her. Jo, for et halvt år siden. Kan I ikke huske det? Nej. Det var rigtigt over i et år. Nej, det er jeg nu ret sikker på, at jeg ikke har. Nå, det lyder mere rigtigt. Hvor kom vi fra? Der. Ej, der kom lyd.